Et nyt initiativ, som er taget i Business Fredericia. Vi har valgt at stifte Business Fredericias erhvervspris. Der er så mange dygtige og energiske mennesker og virksomheder i vores område, og vi synes, det er vigtigt at få sat fokus på dem, da det er dynamiske mennesker, virksomheder og visionære virksomheder, der skal skabe de fremtidige arbejdspladser og give vores velfærd, også i fremtiden. Så derfor vil vi gerne have en enkelt virksomhed ud af de rigtig mange gode kandidater, som vi har haft at vælge mellem, med titlen medfølger et diplom, det vigtigste æren og et mindre beløb på 10.000 kroner. Jeg vil derfor gerne bede erhvervsdirektør Christian Bendik Streyer om at komme herop og begrunde valget og overrække prisen. Det her har jeg glædet mig rigtig meget til, det her nye initiativ. Og jeg vil jo begrunde det nu her med en lille kort begrundelse, og så bagefter så vil vi overrække prisen. Jeg vil skrue på breddet til det her. Vi har fået 18 forskellige forslag, og vi valgte at præsentere dem i avisen, da vi fandt, at der var rigtig mange gode emner. Med prisen følger et diplom og 10.000 kroner, og nu vil jeg så begrunde valget. Virksomheden blev grundlagt i 1999 af nuværende ejer sammen med en partner, som så blev købt ud for 12 år siden. Virksomhedens ejer har gennem dygtighed og flid udviklet en spændende og solid virksomhed, som i dag har 5 kontorer placeret rundt om i Danmark, men med hovedkontoret her i Fredericia. Der er fortsat planer om flere afdelinger, også i udlandet. Virksomheden var gazellevirksomhed i 2015. Virksomheden matcher de styrkeområder, vi har særlig fokus på. Virksomheden genererer jobs og tiltrækker højtuddannede folk til området og styrker Fredericias muligheder for jobs i fremtiden. Den virksomhed, som vi har valgt, er gået fra 2 mand i 1999 til 60 mand i 2015. Virksomheden har yderligere vækstplaner med en forventning om at være 100 mand i 2018. Virksomheden har i dag et renové, der gør, at deres referenceliste tæller sig forskellige og prominente navne som Arla Foods, Shell, Statoil, DuPont, Carlsberg, Mærsk, Union Engineering med flere. Når I kan gætte det. Virksomheden arbejder inden for forskellige brancher som food og biotech, olie- og gassektoren, kemisk industri, og derved gjort sig mindre sårbare over for eksempelvis olieprisfald eller andre udefrakommende hændelser. Virksomheden har siden starten fokuseret på procesindustrien. Virksomhedens ejer er født og opvokset i Fredericia, udlært smed på Superfos og siden uddannet maskiningeniør. Virksomhedens ejer er en aktiv støtte over for kulturlivet i byen, blandt andet som formand for Fredericia Kunstforening, og bakker også op om andre almene formål i byen. Har tidligere været aktiv i erhvervsforeningen, er frederiциaner med stort F, en person, som jeg har lært at kende som engageret og interesseret i, hvordan vi hele tiden får udviklet området til at blive endnu bedre til at drive virksomheder og bo i. Så må jeg bede om at få direktør Poul H. Jacobsen her sammen med sin liv og modtage erhvervsprisen for 2015, som går til procesengineering. Jeg vil gerne takke for, at netop procesengineering er blevet valgt til at modtage årets erhvervspris i Fredericia. Det er vi rigtig glade for. Vi er selvfølgelig ikke kommet til, hvor vi er i dag, uden alle medarbejdere. Der ligger mange timer på kontoret i Halsø. Det er heller ikke kunnet lade sig gøre uden den opbakning, jeg personligt har haft igennem min familie. Så derfor skal der lyde en stor tak til alle medarbejdere, som vi faglærer. Når jeg ser på Fredericia, synes jeg, der er sket meget positivt de sidste 2 til 3 år. Jeg er sikker på, at vi er på vej i den rigtige retning. Selvfølgelig kan man ikke være enig i alt, hvad der bliver besluttet. Men i hovedtræk synes jeg, det er positivt tiltag.
Og en del af Frederiциas succes sker netop i disse lokaler, hvor det lykkedes Søren Møller at sætte Fredericia på verdenskortet, ikke kun Danmarkskortet. Han fylder salen aften efter aften, og det er en fantastisk oplevelse at være med til at brande Fredericia som en by, der er at bo i. Så indebærer prisen, at vi har fået en check på 10.000 kroner, og den kunne vi selvfølgelig bruge på rigtig mange forskellige ting. Grundet min store interesse for kunst og kreativ fag og sport, har jeg valgt at donere de 10.000 kroner til Sponsorplads Fredericia. Det er en forening, som sponsorerer. Det er en forening, som sponsorerer fritidsaktiviteter for børn og unge, der ikke vil få disse tilbud uden sponsorplads, da de ikke har midler til at betale kontingentet. Endnu en gang, tak fordi I valgte os.